Celine, Hej Ole, kører det? det kører super godt. Hvad vil du fortælle lidt om? Jamen, jeg vil fortælle jer med Obisparken 365. Spændende. Ja, det er en Obispark, som jeg bruger nu her, mens jeg går på en ungdomsuddannelse. Fordi den har så mange ting. Den har både Word og Excel og PowerPoint osv. Til skolearbejde, men samtidig så har den også noget, der hedder Cloud, hvor at hvis jeg måske er ude med mine venner, og så tager nogle billeder, som jeg godt vil dele med de andre, så kan jeg sende det over det, og så kan man på den måde, både med dokumenter og med billeder og videoer osv., så kan man dele dem sådan på tværs, så alle får dem, så det ikke kun er en, der har dem. Fedt. Ja. Hvad gør det så, den her nye pakke? Hvad er bedre ved den, end for eksempel de andre Office-pakker? Jamen, den bliver bare også... Altså, hvis du køber den her Office Pack, som du faktisk får gratis, når du starter på en ungdomsuddannelse, det er bare, at den er opdateret hele tiden. Altså, hver gang der kommer noget nyt, så bliver der automatisk opdateret, og det er super fedt. Fedt. Du sagde købe. Er det mange penge, eller hvad forstår du med det? Nej, altså, når du starter på en ungdomsuddannelse, som du gør, der kan du gøre på gymnasiet, og der får du den helt gratis. Okay, Så er det helt klart, så rekommenderer den. Lækkert. Ja. Men det lyder alt sammen helt vildt flot og lækkert, men Ja. altså, hvorfor er det så ikke, at alle har fået det? Jamen, jeg tror måske bare ikke, at alle har vidst det, men jeg vil også sige, at dem, der går på folkeskolerne, de har måske ikke det normale rytme. Så det er bare, når du starter på så er det bare smart, i hvert fald det første gæld, lige snart du starter, at nu holder du får kendskab til det, nu nemmere bliver det for dig i den kommende år, hvis du skal læse videre. Så jeg vil helt klart sige, at det skal man altså have. Så det er i folkeskolen, du synes, man skal oplyse eleverne om, at de skal få der nye lækre... Jeg synes helt klart, at eleverne skal oplyses om det, sådan så de ved, at hvilke muligheder de har, når de starter på gymnasiet eller noget andet. Yes. Jeg tror, det var det. Ja, Tak skal du have. så tak.